Hej! Og det er sgu en kiksøster. Vi har tænkt os at snakke om... Jeg slår det. Du tænker sikkert, hold kæft mand, den er dybt mærkelig. Sådan er livet. Ej, okay, vi joker bare med dig. Han kysser! Han kysser! Kysser! Fucking svensker! Vi har fået et par spørgsmål i dag. Ej, fuck spørgsmål. Jo. Ej, okay, vi mener faktisk, at i dag så vil vi faktisk godt lave noget serious-agtigt noget. Vi har tænkt os at snakke om... Jeg slår det. Emne handler om i dag, det er fordi mig og Nana, ikke? Vi er sådan nogle rigtige boys-faces, ikke? Altså, ja. Og derfor så vil vi godt snakke om, hvordan det faktisk er at bøjle. Klamt. Grimt. Ulækkert. Ulækkert. Det har vi allerede sagt. Nej. Forfærdeligt. Har du måske nogle gange tænkt over, hold kæft, hvor det sødt for dem med bøjle? Kæft, hvor er det noget. Fuck bøjle, skal vi ikke snakke om noget andet? Køjnoffers. Suge til ej, det er for klamt. Send op. Batterier. Vi vil bare lige sige tillykke til alle konfirmanderne derude. Ja! Jeg har faktisk ikke engang fortalt, hvad vi hedder. Jeg hedder Nana. Nana. Jeg hedder Lisa. I kan se Nana. Je m'appelle Lisa. My name is Nana. Men er det ikke, venner? Altså, vi er bare nødt til at skrive nu, fordi vi skal bare have noget guf. Ej, så farvel.